Kvinder i dialog er blevet inviteret til Ryslinge Efterskole, som ligger i nærheden af Odense. De vil gerne have os til at tale lidt om diskrimination og maskeringsforbud. Altså, det er faktisk der, jeg er på vej lige nu. Jeg glæder mig rigtig meget. Cause I knew, I knew I would find one. I've been going round, going round, searching everywhere else. Cause I knew, if I seek, I knew I would find peace. Ja, så er vi kommet til Ryslinge Efterskole / Højskole. Det er en efterskole og højskole i én. Og vi har faktisk aftalt med dem, at de har inviteret os til aftensmad 17:30. Det er lige om 10 minutter. Let your words to be my guide. Wanna give in my attention. Wanna give in on my heart. I'm so sorry that I left it. Kvinder i dialog er på Ryslinge Efterskole for højt oplæg. Kan I sige hej alle sammen? Coming thinking it's only from you I love.